studiet med mig i dag har jeg Michelle Bjørklund, som er influencer og tidligere make-up-artist. Nu ved jeg godt, det lyder som et rigtig stort spørgsmål, men hvordan du egentlig startede ud på din influencerrejse? Altså, jeg tror bare, at jeg selv har manglet, eller jeg har set op til mange, der har lavet YouTube, altså beauty-YouTube, alle de der beauty-guruer. Jeg tænkte bare, at det var egentlig noget, jeg selv godt kunne tænke mig, også fordi jeg gik rigtig meget op i make-up, og jeg har selv haft sådan lidt en passion for også at filme og tage billeder, og sådan, da jeg var lille, ville jeg godt være model. Okay, så er det fordi, du gerne vil inspirere andre, måske unge piger? Ja, helt sikkert. Og sådan, jeg synes også, det andet altså, det er sjovt at kreere, det er sjovt at inspirere, og jeg elsker jo make-up. Så det var sådan, det ligesom startede. Og faktisk så startede min rejse jo faktisk, fordi at jeg brugte rigtig meget vegansk makeup. Ja, og jeg havde ikke rigtig set nogen på internettet, på YouTube eller på Instagram. Okay. Eller, nogen, så det er sådan, lidt dit varemærke måske? Ja, det var det. Ja, det var det. Men det er du gået væk fra? Ja, det er jeg. Hvorfor det? Hvis man må spørge lidt beskidt. Det må du gerne. Jamen, det var egentlig fordi, at jeg kunne mærke, at det var bare ikke det, jeg skulle mere. Nej. Jeg synes, jeg gik glip af rigtig mange ting, sådan beauty-mæssigt. Og samarbejder også, kan jeg forestille mig. Ja, også det, og bare sådan, jeg har været veganer i mange år jo, og det er jeg heller ikke mere. Det er du heller ikke mere? Nej, jeg spiser bare vegetarisk nu, og sådan, så fordi at det vegetariske kom ind over, og sådan, så synes jeg også, det med beauty, det var sådan lidt, og det er heller ikke så sort hvidt, som jeg engang har tænkt. Nej. Og det kan jeg godt se nu, at det ikke er. Men det kunne jeg ikke dengang. Okay. Så du havde lidt tunnelsyn måske? Det havde jeg, helt sikkert. Nu er det mere sådan... Lidt mere chill. Ja, og det er ikke så sort hvidt længere. Nej. Ej, men fedt, at du også har et varemærke, kan man sige, at der er noget, du står indenfor. Delvist, men stadig, ikke? Jo. Synes du, det havde været sådan psykisk? Jeg skulle lige til at sige fysisk hårdt, men det er nok mere psykisk hårdt. Det er ikke fysisk hårdt i hvert fald. Det kan det måske godt være, når man sidder og optager videoer. Altså det kender jeg selv fra min egen TikTok-profil, at man skal virkelig sætte tid af til at opsætning, man skal sørge for, at alt er, som det skal være, og man er i the right mindset, før man går i gang med at filme. Ikke? For ellers kan man også godt mærke det gennem videoen, at hun er ikke i sit fulde 5, nu hvor hun filmer. Så synes du, at det er psykisk hårdt? Og fysisk hårdt? Ikke så meget fysisk hårdt, men det tager lang tid. Altså sådan, det er mere sådan, fordi at når man filmer, så kan du ikke bare lige dele det op og sige, at jeg filmer det den ene dag, og så det andet den anden dag. Det er ligesom ude i et go, og så kan man godt sidde lang tid, 2 timer foran kameraet. Det er jo det. Ja, og det kan godt være lidt sådan, hårdt i hovedet. Ikke så meget i kroppen, føler jeg. Jeg synes ikke, at det er så fysisk hårdt. Men psykisk hårdt, det ved jeg ikke. Altså, det tror jeg ikke, jeg synes, det er. Altså, men jeg føler mig også heldig i forhold til dem, der følger med hos mig. De er for det meste rigtig søde. Ej, hvor godt. Ja. Men du kommer også fra en mindre by. Var det ikke sådan, hvor er du fra? Fra Falster. Fra Falster. Ja, Nykøbing Falster. Ja. Hvordan er miljøet der? Hvordan er samfundet bygget sammen? Det er jo ikke Københavnerlivet. Nej, det er meget småt, og alle kender hinanden. Og det er nok det, der har været hårdest faktisk. Det er, at da jeg startede ud for, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har lavet det. Jeg tror, jeg har lavet det i 7 år eller sådan noget. Der har jeg været på Instagram og lavet videoer faktisk. Okay, sådan YouTuber-agtigt. Lidt. Startede du også på YouTube? Nej. Kun Instagram. Og der kunne jeg godt mærke sådan, når jeg gik i byen og sådan noget, så skulle der lige komme en sådan dum kommentar på mig, eller på det, jeg laver, eller sådan, hun tror, hun er noget. Og sådan, Har det så påvirket dig negativt? Nej, du har bare slået det hen. Ja, jeg har altid tænkt, det er lige meget. Det er nok også det vigtigste, ikke? Ja, fordi at jeg er noget, og det er alle andre også, og det må man gerne være. Det må man gerne være, der skal være plads til alle. Ja, virkelig. Jeg siger også altid, altså jo flere content creators, der kommer, jo bedre er det, fordi det er jo et forum. Vi skal jo tænke på sociale medier som et forum, hvor alle har plads til at vise hinanden, hvad de er gode til, ikke? Fordi jeg kender der mange forskellige mennesker, som er gode til forskellige ting, men som ikke tør at sætte ansigt på deres arbejde og komme ud med det, ikke? Præcis. Og det er så ærgerligt, synes jeg. Det er så ærgerligt, vi går glip af rigtig meget potentiale. Der synes jeg næsten, at amerikanere de er lidt bedre til at følge deres drømme, og de er meget gode til at følge hinanden. Jeg ved ikke, om du har mødt amerikanere før?
Nej, jeg har ikke mødt nogen, men jeg, som sagt har jeg jo set YouTube ja. i hele min ungdom. Ja. Så, de er jo meget mere åbne og snaksalige, når de møder hinanden, så deler de bare informationer, selvom det er bare nogen, de lige har mødt, ikke? Så det tror jeg faktisk måske, at vi ville have nytte af i Danmark, hvis vi var lidt mere åbne over for hinanden. Tror du ikke også det? Jo, helt sikkert. Ja. Jo. Hvornår har du mødt nogen fra USA, altså content creators eller arbejdsmæssigt? Nej, ikke content creators, bare sådan generelt det amerikanske folk, ikke? Når man er på ferie, eller når de er her i Danmark eller et eller andet. De er bare lidt mere åbne. Ja. Jeg mødte en amerikaner på et tidspunkt, som gav mig et visitkort til sin personlige Instagram. Ja. Og så var jeg sådan, okay, what do you do? Og så var han sådan, nothing. Det er bare lige for at gøre det nemmere, ikke? Ja, jo. Men altså, okay, vildt nok. Men det er også bare for at skabe sig en følgerskare. Det er en meget nem måde at komme ud til folk på i hvert fald. Hvis man har et produkt, man vil sælge en dag, så har man allerede en base der, ikke? Jo, lige præcis. Så det er i hvert fald klogt, den måde, de gør det på. Ja, det er meget inspirerende, synes jeg, og det har det jo også været sådan, i forbindelse med YouTube. Ja, det de der piger, der bare har lagt make-up og hygget sig med det, og jeg bare tænkte, det skal jeg også. Jamen, det er det. Ej, jeg kan godt lide, at du har haft den tilgang til det i hvert fald. Der er jo også en downside til social media, og her tænker jeg for eksempel på trolls og stalkers. Der er jo mange, der oplever, at de får lavet fake-profiler af sig. Jeg har selv oplevet det, selvom jeg ikke føler, at jeg er der endnu. Men der skal ikke meget til for, at folk tror, at de her profiler er ægte. Ja. Er det noget, du har oplevet? Altså, jeg har oplevet et par sådan fake-profiler, men det var sådan, hvor det var tydeligt, at det ikke var mig. Okay, det er altså noget. Ja, nemlig. Okay. Så der er ikke nogen, der er blevet snydt, eller... Nej. Det tror jeg i hvert fald ikke, der. Jeg har ikke hørt noget. Men jeg har jo fået en stalker, online stalker. Er det rigtigt? Ja. Okay. Ja, og jeg har så fået, altså der er blevet givet tilhold, altså polititilhold, fordi politiet har været indenover. Ej. Ja. Og var det en, du kendte, eller ved du, hvem det er? Ja, jeg ved godt, hvem det er. Du ved, hvem det er? Ja. Watch out. Jeg ved godt, hvem det er, for ellers skulle der heller ikke blive givet et tilhold. Og, nej, okay, jeg det er har klart. selvfølgelig anmeldt hende for... Jeg har faktisk ikke anmeldt hende. Det her tilhold, det er ikke en anmeldelse, man laver, men det er en info, man giver politiet, og så vurderer de, hvornår der kan blive givet et tilhold, og det der så er blevet givet, så hun ikke længere må chikanere mig på nogen måde. Ja. Ej, hvor ubehageligt. Det er meget Hvad har hun så gjort? Jamen, hun har gennem de sidste mange år, sådan on-off, skrevet sådan nogle rigtig grimme beskeder til mig, og det er lidt sådan, altså det er hate-beskeder, og det har været alt. For eksempel? Ja, jamen, altså hun har skrevet, at du ligner en mand. Ej, jo, det gør du ikke, kan jeg tak. Ikke, at der er noget galt, jeg ligner en mand. Så sådan, men sådan, hun har skrevet nogle ting, hvor at, det var tydeligt måske, at det var noget, hun selv gik og strugglede med. Altså det var meget sådan... Ja, hvordan skal jeg forklare det? Det var hendes egen usikkerheder på dig, måske? Ja, lige præcis. Ja. Og sådan, man kan godt mærke, at det kommer af noget jalousi, tænker jeg, og noget hun har mod mig. Og det har været sindssygt ubehageligt. Altså virkelig ubehageligt. Også fordi i mange år har jeg ikke vidst, hvem det var. Og så skete der nogle ting, der gjorde, at jeg fandt ud af, hvem det var, og kunne ligesom lægge 2 og 2 sammen, og kunne se, at de sidste mange år, der har det bare været hende, fordi at den her måde, som tingene er blevet skrevet på, at den er ligesom bare, altså det er den samme gennem det hele, altså gennem hele tiden, altså alle årene, ikke, har det været det samme. Ej, hvor ubehageligt. Ja, meget. Men har hun nået ud til folk omkring dig? Altså ved at følge dem eller et eller andet? Ja, det har hun gjort. Hun har sådan ligesom prøvet at infiltrere mit online-netværk, sådan ved at følge alle dem, jeg følger, og kommentere på deres billeder, og prøve at bygge noget op sammen med dem, og det har altså også været sådan, efter at jeg ligesom har taget kontakt til politiet, og været sådan, hende her, hun chikanerer mig, hvad gør vi? Yeah. Hvor altså, der var også en proces, inden at det her tilhold blev udstedt. Det var, altså, hun har fået 2 advarsler fra politiet, for eksempel, hvor at den ene, der troede hun ikke på, det var politiet, der gav hende advarslen. Der var hun sikker på, at det var mig og min kæreste, som der havde udgivet os for at være politiet, og ringet hende op. Ja. Det er fordi, det er noget, hun selv kunne finde på, jo. Det tror jeg. Ja. Jeg tror det simpelthen. Ja. Altså, det er jo ikke noget... Hvis jeg blev ringet op af politiet, og de var sådan, du skal ikke kontakte den her person mere, jeg ville være sådan, nej, jeg skal ikke gøre noget. Men det er da også sjovt, at politiet, ikke for at kritisere det danske politi, det klarer det rigtig godt. Men det er da også sjovt, at de bare ringer op, og det ikke er sådan en meddelelse, man får på e-boks. Ja, altså det må det vist ikke, når det er så tidligt i processen. Jeg er lidt i tvivl om, nu skal jeg heller ikke sidde og sige, hvordan det helt præcis er. Altså jeg er jurastuderende, jeg burde vide det, men det er ikke lige mit område, må jeg ærlig indrømme. Jeg har lidt mere med de hårde sager at gøre i strafferet.
men sådan som jeg fik at vide, at det var, og processen har faktisk været rigtig, rigtig fin. Okay. Jeg har fået meget hjælp fra dem, og da jeg først kom ned, eller da jeg først ringede til politiet og sagde, hvad gør jeg her? De var sådan, du skal nok lige ned og sådan forklare, og så ser vi på, hvad du skal gøre. Og for inden det havde jeg også snakket med Dansk Stalking Center, og politiet og Dansk Stalking Center har et godt samarbejde, så når man siger til politiet, at jeg har været i kontakt med Dansk Stalking Center, så plejer de også at være sådan, okay, det er noget ægte det her. Det er noget, ja. Ej, hvor ubehageligt for dig. Ja. Og så når det er, at man så, når politiet så får de her ting at vide, så skal de give en advarsel. Det hedder en formaning, som de giver først. Og det var det, som hun så fik. Det var en formaning. Hun troede sig ikke på, at det var en politimand. Ej, hvor sjovt. Og så og efter det stak også helt af. Altså, hun skrev en meget lang besked til min svigermor. Altså, til din svigermor? Ja. Ej. Jo, det er så mærkeligt. Okay, I draw the line there. Ja, nemlig. Det kan være mellem os og mine veninder, men ikke en fremtid. Okay, vildt nok. Ja, nemlig. Og sådan heldigvis så havde mig og min svigermor snakket om det. Vi er rimelig tætte. Ej, hvor godt. Ja. Og hun blev også mega sur, fordi at det er så over grænsen. Altså, du skal vildt meget, ja. Og altså, det er den længste besked, jeg nogensinde har set nogen skrive på Messenger. Den er seriøst. Jeg har taget screenshots af den, før jeg skulle bruge den til den her. Ja, lige præcis. Okay. Man laver sådan en logbog, og alt skulle så registreres i den logbog, og med bilag og alt muligt. Og den er seriøst en 10 screenshot slides. Nej, det mener du ikke. Det er rigtigt. Hvordan er der adgang til at skrive så lange beskeder? Er det på iMessage? Ja, nej, det var på Messenger. Vildt. Ja, det er helt hvor vildt. Ja, det er ret vildt. Også, men hvordan har du det så nu? Det ved jeg ikke, om jeg fik spurgt om. Jeg har det godt. Altså, hun har været, hun har overtrådt tilholdet nogle gange, og det har jeg så også anmeldt. Det er så reelle anmeldelser, man laver, når de overtræder tilholdet. Ja. Og så har... efter at jeg tror, hun har fået en bøde for den ene overtrædelse, fordi der kunne man ligesom bevise, at det var hende. Ja, nu vil jeg lige se, om det var strafbart at stalke. Og jeg kan se, at efter straffelovens paragraf 242, at man kan straffes for stalking med bøde eller fængsel helt op til 3 år. Ja. Så der er en ret hård straf for stalking. Det er der. Så det skal man være opmærksom på, hvis man er inde på de felter i hvert fald. Nemlig. Ja, og det er jo også vigtigt at sige her, at jeg har jo kun et polititilhold, og det er jo noget, der ikke... Altså, hun er jo ikke straffet for stalking, og hun er ikke på den måde anmeldt for stalking. Det kunne jeg godt gøre, men det har jeg valgt ikke at gøre, fordi at et polititilhold, det plejer for det meste at kunne... At gøre arbejdet. Ja, lige præcis. Og så synes jeg ikke, der er nogen grund til det. Også faktisk har jeg også tænkt meget på hende, fordi hun ikke er så gammel, så har jeg også tænkt på hvor gammel er hun? Liv. Jamen, må du sige det? Ja, hun er i hvert fald i 20'erne. Hun er i 20'erne. Start, slut? Midt. Har jeg næsten sagt hendes alder. Så er man voksen. Der skulle frontallapperne gerne have vokset sammen. Ja, men jeg tror simpelthen, hun fejler noget. Altså, det tror jeg. Ej, det er jo synd. Det er virkelig synd, og det er også... Jeg tror også, det er derfor, det tog mig så lang tid egentlig at gøre noget ved det, og da jeg kom ned til politiet, der var de også sådan, har du gået med det her i alle de år? Altså, har du bare modtaget så meget chikane, uden at sådan gøre noget? Altså sådan, jeg tænkte, det var meget normalt, det er jo online, det er sociale medier og sådan noget. Og der vil jeg også bare sige, hvis man oplever chikane, eller man oplever, at nogen, som man måske ved, hvem er, eller tror, man ved, hvem er, eller et eller andet, så skal man anmelde det, synes jeg. Man skal gå til politiet, hvis man oplever det sådan systematisk. Yeah. Fordi det må man selvfølgelig ikke. Man må ikke bare chikanere nogen. Nej. Føler du, at du har et ansvar over for dem, der følger dig, eller er du meget mere open-minded og frisindet, skulle jeg til at sige? Det er svært. Altså, fordi jeg kan se det fra begge sider. Man skal jo have en vis alder for at kunne have en TikTok-profil og en Instagram-profil. Men det har mange ikke jo. Det er det, og så ved jeg ikke, hvem der egentlig har ansvaret. Om det er forældrene, der har ansvaret for, at deres børn ikke skal gå ind og kigge på alle de her mennesker, der sidder og lægger noget op. Jeg ved ikke, om det er lidt en 50-50. Hvor går grænsen så for dig i forhold til det, du deler på sociale medier, i forhold til det private, og det, som du gerne vil dele ud af offentligt? Hvor går grænsen? Hvad vil du ikke vise? Jeg er ret åben. Okay. Det synes jeg har fungeret godt for mig, sådan i min helingsrejse også. Okay. Og det har været rigtig fedt. Det har været en af de grunde til, at jeg har fulgt dig, fordi du var så gennemsigtig. Hvor du så, altså tak. Virkelig dejlig person også. Altså, hvor du så. Ja, undskyld, jeg afbrød. Nej, det gør ikke når det er med ros. Ja. Det er virkelig sødt af dig at sige. Også fordi jeg går meget op i det også, og kunne dele lidt personligt ud af mig selv. Men igen, det synes jeg også er en meget individuel ting, og man skal også bare gøre, at man har det godt med der.
For eksempel så min familie holder jeg ret privat. Altså min mor og mine søskende og min niece og nevø. Der er ikke så mange, der ved, at jeg har en niece og nevø. Det er måske også fint nok. Ja, det har jeg det bedst med. Jeg synes, det bliver meget privat, hvis jeg deler min niece og min nevø. Sådan, det er jo børn, så det er ikke mig, der skal dele dem, hvis nogen skal dele dem. Og ja, det bliver meget privat for mig. Men hvad så, hvis du er sammen med din familie i offentligheden, og der er nogen, der vil hilse på dig? Hvordan har du det med det? Vil du gerne have, at folk skal back off a little? Nej, overhovedet ikke. Okay, de må gerne komme og hilse. Ja, nemlig, og det sker virkelig sjældent. Det sker sjældent? Det sker sjældent. Men det er, fordi du bor på Falster. Altså, hvis du er her i København, så vil det måske være en anden sag. Ja, det kan godt være. Ja. Hvad med dig? Er du meget privat? Jeg er meget privat. Ja. Jeg deler ikke så meget af mit private liv. Og det er også for at beskytte mig selv, tror jeg. Det er også en god idé. Ja, fordi at jeg siger ikke ting, som jeg ikke kan tåle at få tilbage, hvis det giver mening. Ja, det er det. Der vil jeg sige, at du er lidt mere gennemsigtig, og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg vil ønske, at jeg selv kunne være det, men jeg har bare ikke et andet ord for balls. Jeg har bare måske bare ikke styrken til det. Ja. Altså jeg vil ikke kunne bære det. Nej. Modet, jeg har ikke mod til det. Nej, men jeg vil også sige, i forhold til den her stalker, hun har jo brugt mange af de ting imod mig, som jeg har snakket om de sidste 7 år på sociale medier. Ja. Og det har jo blandt andet været sådan noget med min psykiske sygdom, som er PTSD, og altså sådan nogle ting, så man skal jo også være klar over, at der sidder nogen derude og lytter på ens historie, som ikke vil en det godt. Ja. Og det er jo prisen, man betaler for det. Og at det er en pris, du er villig til at betale, går jeg ud fra. Den vil jeg ikke betale, uanset hvad den koster. Nej, det kan jeg godt forstå. Men altså, jeg tror lige så snart du lægger dit ansigt ud på sociale platforme, skal du være klar på, at det kan ske. Ja. Så det har jeg også accepteret. Ja. Det er et vilkår. Ja. Så. Også fordi du havde oplevet det med de fake-profiler. Ja. Også fordi min egen profil, min egen Instagram-profil, havde jeg lukket i en lang periode. Ja. Åbnet og lukket, lidt forskelligt, alt efter hvad jeg lige følte for. Men så havde jeg den lukket i en periode, og der havde jeg kontrol over, hvem der fulgte mig. Ja. Men så havde jeg en fake-profil, som klarede sig sindssygt godt. Hvor folk troede, det var min private profil. Jo. Ej, det er sindssygt. Så har jeg bare valgt at åbne min profil op nu. Dem, der vil følge mig, de følger mig. Så ser min ægte profil i det mindste ægte ud. Giver det mening? Ja. Så må det være, hvad det er. Og så må man dele mindre private ting. Altså, der er ikke så meget at gøre. Det er det. Altså, man skal bare vide, at når man deler noget, så bliver det delt. Altså, så er det jo for evigt online. Præcis, Det er svært, og det... Ja, men for mig har det i hvert fald været... Det har hjulpet dig. Det har givet dig et skub i den rigtige retning, kan man sige. Helt sikkert. Også sådan, jeg tænker rigtig meget på... Igen faktisk, hvis børn følger med. Jeg vil godt have, at de skal kunne se, at det ikke har været nemt for alle. Nej. Og at folk har haft problemer og er kommet til et sted i livet, hvor det rent faktisk er blevet godt igen. Ja. Også det der med mental health. Det er også det er noget, mange går igennem. Og det, at du er åben omkring det, at du forstår mig ret, ligner et glansbillede ud på, altså du er meget smuk. Tak. Og så du går igennem sådan nogle ting, det kan man måske ikke helt sætte sammen. Nej. Så er det måske også befriende et eller andet sted, det gør dig meget mere likable som person, at man kan relatere til dig, hvis man også går igennem lignende. Ja. Så super fedt, den måde du gør det på. Tak. Ja. Vi skal til at runde af, og jeg vil egentlig bare gerne høre, hvad din fremtidige mål er med social media, fordi man kan jo bruge det til rigtig mange ting, og du er allerede godt på vej til at blive endnu større, skal jeg til at sige. Tak. Så har du et mål inden for influencer-verdenen? Ja, jeg har et par mål. Okay. Altså sådan, jeg vil rigtig gerne blive ved med at dele ud af mig selv og inspirere særligt unge mennesker, men også ældre mennesker, som der har været nogle ting igennem i livet, og kan inspirere dem til at kunne klare tingene, eller bare vide, kunne fortælle dem, at de ikke er alene i, hvad end de går igennem. Så det er noget, jeg vil blive ved med at gøre. Okay. Det giver mig så meget. Hvad med at skrive en bog, måske? Du har jo nok materiale til en bog. Nok materiale til 3, tror jeg. Jeg har overvejet det, men jeg har også overvejet podcast, og jeg har også overvejet YouTube, hvor jeg sådan kan snakke lidt mere. Og det kommer også i forbindelse med de her mål, sådan at jeg vil gerne blive ved med at dele ud af mig selv, og så skal jeg finde ud af, hvad for en retning jeg egentlig skal i, om det er podcast, YouTube, eller en dokumentarserie om mig selv, eller hvad det skulle være. Ja. Og så vil jeg bare gerne inspirere mere med make-up og lære fra mig. Det er jo det, der binder os alle sammen i dag, kan man sige. Altså den her beauty-industri. Og måske vi skulle tale lidt om det. Har du drømme om at
lave dit eget brand måske på et tidspunkt? Nej, det tror jeg ikke. Ikke lige som det ser ud nu. Nej. Jeg tror mere, jeg er over i det her med at skulle inspirere. Okay. Og, ja. Så hjælp brands med at komme ud. Ja, nemlig. Det kan man godt sige. Også fordi jeg har nogle favoritter. Og jeg synes bare, at og det er også sådan selve make-up'en og teknikkerne, jeg godt kan lide at lære fra mig med. Okay. Så jeg tror ikke, jeg skal lave mit eget brand. Ikke endnu i hvert fald, men hvem ved, når jeg bliver 50. Nemt, og, det. Ja. Jo. Men det er sjovt at høre, at du slet ikke har interesse for det. Jeg føler, at alle gerne vil have deres eget. Ja, men jeg har jo været selvstændig før. Okay, inden for hvad? Jamen, jeg har haft min egen klinik, hvor jeg har lavet negle. Er det rigtigt? Jeg arbejder som make-up-artist, ja. Nå, du har også make-up? Okay, så du har erfaring? Ja, det har jeg, og det var bare ikke for mig på den måde. Det var rigtig stressende, og der var rigtig mange bolde i luften, og rigtig mange mennesker, man kunne skuffe, når man bliver syg, og har man en sygedag, så har du lige pludselig 5 kunder, jamen, du kan ikke være syg. Nej, det kan man ikke, og det skal der bare være plads til. Jeg har meget sådan, mine dage har mine gode og mine dårlige dage, og det er der plads til det, jeg laver nu. Og så hellere kan inspirere folk med make-up og make-up-videoer gennem video, og så kan folk forhåbentlig selv lære Men kan du leve af social media på nuværende tidspunkt? Ja. Fedt. Ja. Så der er fremtid i det? Ja, helt bestemt. Fedt. Det er der. Jamen, jeg tror, det var alt for mig. Ja. Det var rigtig dejligt at have dig med. Tak. Ja.